Ja, goddag. Mit navn er Eivind Hansen. Jeg er ansat som forskningschef i journalistisk filosofi ved Danmarks Medie- og Journalisthøjskole. Jeg vil i den her video prøve at sige noget om, hvilken rolle diskursanalyse kan spille i forhold til journalistik. Og det, der vil være fokus på den her video, det er, hvad er diskursanalyse egentlig for noget? Det kan man selvfølgelig sige på mange forskellige måder. Jeg vil i den her video prøve at sige det på 3 forskellige måder. For det første kan man se her, at vi kan på en side sige, at diskursanalyse det er en analyse af, hvordan vi snakker eller skriver om tingene. For det andet kan man tage den streng, der hedder, at diskursanalyse analyserer, hvordan sprog er magt. Og for det tredje kan man forholde diskursanalyse til det, vi kalder argumentanalyse, hvor man kan sige, at diskursanalyse er en slags ekstern argumentanalyse. Den første pind, en analyse af, hvordan vi snakker om tingene. For at vise, hvad det er, jeg mener her, så har jeg draget 2 tekster frem, som på forskellige måder siger noget om efterløn. Den første tekst er taget fra Lars Løkke Rasmussens nytårstale i 2011, hvor han siger: "Der er kun én farbar vej. Gennem sund fornuft, sund økonomi og sunde offentlige finanser må vi sikre, at vi ikke bruger flere penge, end vi tjener. Derfor skal vi prioritere vores udgifter med stor omhu. På den måde kan vi skabe et robust grundlag for at udvikle vores samfund. Til glæde for os alle sammen. Efterlønsordningen rammer lige ned i 2 store udfordringer. Vi skal bruge af vores fælles kasse med omhu. Vi skal være flere om at arbejde i flere år. For det første koster efterlønnen 16 milliarder kroner hvert år. For det andet indebærer efterlønnen, at folk holder op med at arbejde, selvom de godt kunne blive ved nogle flere år. Og selvom vi har god brug for deres indsats. Vi danskere er i dag i gennemsnit 61 år, når vi holder op med at arbejde. Men en 61-årig er jo ikke gammel på samme måde som for en generation siden. En 61-årig er der slet ikke gammel. Der florerer nogle myter. Alle efterlønnere er godt spillende overlæger. Eller alle efterlønnere er nedslidte arbejdere. Men sådan myter er netop myter. De passer ikke. Det er en måde at italesætte efterløn på. Vi har en anden på den anden side af det politiske spektrum fra Socialdemokraterne, som siger følgende: Socialdemokraterne vil stoppe forringelsen af efterløn. Hvis vælgerne stemmer Socialdemokraterne ind i regeringskontorerne, så kan de være sikre på, at den borgerlige regerings planlagte reform af efterløn ikke bliver til noget. Det siger Socialdemokraternes gruppeformand Carsten Hansen. Det forringer i den grad trygheden for hårdt arbejdende danskere over 45 år, som har regnet med at kunne gå på efterløn. Jeg forstår ikke, at man vil skabe en usikkerhed for at give ufinansierede skattelettelser, siger Carsten Hansen. I planen over den gradvise afskaffelse af efterlønnen vil regeringen styrke beskæftigelsen med op mod 70.000 personer i 2020. Socialdemokraterne og SF vil løse udfordringen ved at lade danskerne arbejde en time mere om ugen. Okay. Og der kan man sige, at pointen her er, at efterløn bliver italesat på 2 forskellige måder. Man kan sige, at de taler om det samme, men de bruger nogle meget forskellige ord. Hvor man kan sige, at på den blå udlægning, der er efterlønsordningen, det er en udgift. Det er noget, der forhindrer folk i at arbejde. Hvorimod der på den røde side, og det er sådan set jo rigtigt nok, man kan sige både, at efterlønnen koster penge, som vi kunne have brugt på andre ting, og det er også rigtigt at sige, at de folk, der går på efterløn, de så ikke arbejder mere. Men den røde tekst artikulerer det på en anden måde. Der er efterløn, det er noget med, at man får tryghed til den hårdt arbejdende dansker. Og det er sådan set også rigtigt, at det at kunne vide, at man kan gå på efterløn, giver en tryghed. Så man kan sige, at de taler om det samme, men med 2 meget forskellige vinkler på det. Og der er det jo klart, at den italesættelse favoriserer selvfølgelig den position, de forskellige står på. Og det er så noget af det, diskursanalysen kan bruges til at få blik for, hvordan sproget framer vores forståelse af virkeligheden. Og det er jo, der i virkeligheden også her kan være spændende, det er at se, at der er noget, de er meget dybfølt enige om, nemlig at vi skal have flere i arbejde. Der kan man sige, selvom det fremstår som en uenighed, og det kan man sige, den konflikt, der ligger mellem de her blokke, det er jo en konflikt, som journalistikken meget gerne vil trække på, men en diskursanalyse kan faktisk også være med til at så at sige trænge bag om konflikten, og se, at selvom de fremstår som modstående poler, så bygger de på nogle fælles værdier faktisk. Okay, det var den ene måde at sige, hvad diskursanalyse er. Så det er en måde at prøve at afkode den måde, vi snakker om tingene på. En anden måde er selvfølgelig at sige, at pege på, hvordan sprog er magt. Og der kan man sige,
I udgangspunktet, det synspunkt, at sprog er magt, det er noget, der udfordrer det, vi kalder objektivitetssynspunktet. Og det vil sige det synspunkt, at vi som journalister jo bare skal artikulere verden, som den er. Det vil sige den objektive verden. Og der kan man sige, at magt, den er ikke objektiv. Magten, det er noget, nogen har, og nogen har den ikke. Og der kan man sige klart, at dem, der har den, de vil gerne blive ved med at have den, og dem, der ikke har den, vil gerne få den. Og der kan man sige, der er ikke på den måde objektivitet. Der er bare, at nogen har den, og nogen har den ikke. Og det er der nogen, der gerne vil lave om på. Derfor kan man også sige, at magten er hverken sand eller neutral. Altså, den kan slet ikke være neutral, fordi den jo netop er til fordel for dem, der har den. Og det der med, om noget er sandt eller falsk, det er jo mere noget med, hvordan tingene er og ikke mere med, hvad man kan gøre ved hinanden, som er jo det, magten går ud på. Så derfor, i det øjeblik, vi indser, at sprog er magt, og det er jo det, vi kunne se i efterlønseksemplet, at alt efter hvilken version vi køber, så er det forskelligt, hvem der kommer til at stå stærkt. Og der kan man sige, at sproget ikke bare gengiver verden. Det er selvfølgelig rigtigt nok, at sproget også gengiver verden. Så efterlønnen kan være en tryghed, og det kan være en udgift. Det er rigtige udsagn om verden, men det er ikke bare det der. Vi kan ikke sige alle de rigtige udsagn. Vi er nødt til at vælge mellem dem. Og de valg, vi foretager, det er med til at forme vores opfattelse af verden. Og der kan man sige, at i det øjeblik, vi indser, at sprog er magt, så er det også klart, at som journalister, så må man jo erkende, at der arbejder man jo den grad med sprog. Jeg arbejder også med mange andre ting, men sprog er en meget vigtig side af det journalistiske arbejde. Og journalisten er den, der giver stemme. Journalisten er den, der formidler en stemme fra nogen, for eksempel politikerne, og til andre, nemlig borgerne. Og der kan man sige, fordi journalisten giver stemme, så er det også klart, at journalisten dermed navigerer i magten. Journalisten skal på en eller anden måde forholde sig til, hvordan der spiller magt mellem fingrene på journalisten. Fordi journalisten ikke bare videreformidler den, men journalisten er også med til at forme den. Nemlig, hvordan er det, journalisten italesætter? Eller hvilke italesættelser er det, journalisten giver plads til i offentligheden? Og der kan man sige, at alt det her, og diskursanalysen i øvrigt, bygger på en konstruktivisme. Så der kan man sige, hvad er konstruktivisme, og det er der stor uenighed om. Men en måde at forstå det på er i hvert fald, at verden er et produkt af de valg, vi foretager os. Så det vil sige, det valg af optik, vi lægger ned over verden, det former også vores forståelse af, hvad verden er. Og det vil ikke, nogen udlægger konstruktivisme som, at vi skaber verden, at vi så at sige bare kan sige, hvad vi vil om verden. Og det er simpelthen ikke, i hvert fald ikke en nødvendig udlægning af diskursanalysen og konstruktivismen. Det er snarere noget med, at alt efter hvilket valg vi foretager os, omkring hvilket objektiv vi lægger ned på verden, så ser verden forskellig ud. Så altså de valg, vi foretager os, har betydning for den forståelse af verden, vi får. Et eksempel på det kan være, hvis jeg som journalist skal ud og lave noget omkring nogle modeltogsentusiaster, så er det klart, at det kan, eller det ikke virker der, men altså, så kan man for eksempel vælge at beskrive dem som fascinerende nørder. Der kan et eller andet med noget teknik, og noget med, hvordan de stiller de her konstruktioner op. Men man kunne også vælge en anden optik, der siger noget med, at det er nogle stakkels mænd, der ikke formår at være hjemme hos deres familie, som er søger væk fra deres familie og sådan noget. Og det er ikke sikkert, det er rigtigt, men bare for at sige, at man kan godt vælge, her kan man vælge at fokusere på det, der er det særlige ved dem, men man kan også vælge at fokusere på det, de så ikke kan. Og alt efter hvilken af de to valg, man foretager sig, så er det klart, at vores forståelse af og vores syn på de her modeltogsentusiaster vil være forskellige. Så pointen her er, at værdi og virkelighed, det kan simpelthen ikke adskilles. Sprog, den måde vi italesætter verden på, er med til at introducere det, vi kalder fokuspunkter. Så det, vi ser på, det er det, vi får italesæt. Og det er klart, at når vi skal gøre os forståelige for hinanden, så er vi nødt til at følge sprogets regler. Men sprogets regler er jo som sagt så også med til at bestemme fokuspunkterne. Og som diskursanalytikere, der er det, vi skal gøre, og også som journalister, der bruger diskursanalyse, der er det, vi skal gøre, det er, at vi skal prøve at massere eller udvikle på sproget. Vi skal prøve at hjælpe sproget til at kunne pege på nogle nye ting. Fordi der ligger så at sige en magt i at kunne påvirke, hvordan vi snakker om verden. Og det er jo ikke fordi, vi journalisterne så at sige skal tage magten, men det er mere for, at man så kan blive mere bevidste om, hvad er det for nogle magtformationer, og også måske hjælpe til med, at det ikke kun er én magt, eller en interesse, man tilgodeser, så at sige. Så for at tage et eksempel på noget af det her, der har der jo inden for journalistikken været forskellige paradigmer for, hvordan vi talesætter dem, der modtager vores produkter. Og der er en af de traditionelle fra oplysningstiden, det har været, at vi forstår vores modtagere som borgere.
Og det er noget med, at hvis man er borger, så er man en fornuftsperson, der gerne vil have oplysning. Man vil gerne have saglig oplysning. Det skal være noget, der er vigtigt, så at sige. Og der kan man sige, at objektivitet og neutralitet er kerneværdier her. Inden for de senere år er det her borgersynspunkt på modtagerne blevet udfordret, og mange journalister presses i højere grad til at forstå deres modtagere som forbrugere. Det er nogen, der køber et produkt, de køber en avis, de betaler licens og sådan noget. Og i det øjeblik, man køber noget, så har man også en forventning om, at man får en modydelse for sin betaling. Så det vil sige, at forbrugerne stiller krav. De skal behages. Det skal på en eller anden måde, de skal overtales til at komme hen på kanalen igen i morgen. Og der kan man sige, at det frister til, at man tænker journalistik mere som underholdning frem for saglighed. Et tredje paradigme, der især blomstrer frem med internettets udbredelse og journalistikkens indtog på internettet, det er, at man tænker sin modtager som medborger. En medborger, det er en, man er på niveau med. Så altså både journalisten og modtageren er medborger. Det er hinandens medborgere. Så her bliver journalistens opgave noget med, at man skal skabe en form for interaktivitet. Journalisten skal sætte en proces i gang, en dialog i gang, og man er ikke den, der har den endegyldige sandhed. Man har en fælles søgen frem imod, hvad der kan ende med at stå som sandheden om en sag. Okay, det var så den anden finger, eller den anden streng, hvorudfra man kan italesætte, hvad diskursanalyse er for journalister. Den tredje måde, det er at kalde det en slags ekstern argumentanalyse. Og for at det skal være oplysende, kan det være interessant at prøve at sammenligne en almindelig argumentanalyse med diskursanalysen. En almindelig argumentanalyse går ud på, at vi skal kunne prøve at finde ud af, om vi kan bevise, at noget er objektivt sandt eller rigtigt. Så altså, hvis jeg for eksempel vil undersøge, om modeltogsentusiasterne er stakkels mennesker, der ikke kan finde ud af at have en ordentlig familie, så skal jeg selvfølgelig gå ind og se på, er det rent faktisk rigtigt. Men der er diskursanalysen hviler lidt på den forestilling, at det ikke nok, at noget er sandt. Det skal også være det rigtige, vi snakker om. Eller hvad jeg sige, det er ikke entydigt givet på forhånd, hvad vi skal snakke om af det sande. Så der kan man sige, at hvor argumentanalysen forsøger at reflektere over, om en given påstand er sand eller rigtig, så forsøger diskursanalysen at reflektere over om forskellige kriterier for, hvad der er det relevante at tale om i forskellige sammenhænge. Og dermed kan man sige på en måde, at diskursanalysen lægger sig meget tæt på det, journalister kender som vinkel. Så man kan tænke på diskursanalysen som et vinkelværktøj, hvor vinklen jo er det, hvor man ligesom prøver at skære det irrelevante væk og skære ind til en helt konkret påstand, som man så fokuserer på at få bevist i løbet af sit produkt. Der kan man sige, at diskursanalysen er en indledning til, at inden man får lavet vinklen, så prøver man at finde alle de lag af relevans, der kunne være, som måske kan være svære at få øje på, fordi at det sprog, vi normalt italesætter verden med, skjuler nogle forskellige sider af verden. Så der kan man sige, at diskursanalysen prøver at finde flere lag af relevans frem her. Derfor kan man sådan opsummerende sige, at formålet med diskursanalysen er at finde bag om den oplagte vinkel. Så den der oplagte vinkel, det er den, der så at sige bliver givet os af sproget. Så når jeg italesætter for eksempel en person, der har begået kriminalitet som indvandrer, så er der alle mulige oplagte vinkler, der ligger her omkring. Der er en, der ikke har kunne integreres, eller har vildt integreres, eller der er et eller andet med, måske er vedkommende muslim og sådan ting. Der kan man sige, hvis man prøver at arbejde mere bevidst med sproget og bruge nogle andre ord på tingene, så kan man komme bag den oplagte vinkel. Så der kan man sige, hvis man er god diskursanalytiker, så bliver man bedre til at have mere kreative vinkler. Og man kan også, og det er måske i virkeligheden, jeg kan sige, en af de stærkeste sider i det, man kan også som journalist blive mere kvalificeret modspil til de stærke aktører. Fordi man kan sige, at de stærke aktører, som nogle gange kommer med forskellige typer af materiale, man kan tage ind som journalist, dem vil man typisk ikke kunne vælte, hvis de er dygtige i hvert fald. Så man vil ikke kunne vælte dem på en argumentanalyse, fordi det ofte vil være sandt, det de siger. Men deres vinkling er meget bevidst, og de arbejder også meget bevidst med diskursanalyse. Så derfor kan man sige, at en diskursanalytisk kvalificeret journalist vil kunne give et modspil til de stærke aktører. Så for at samle lidt op, så kan man sige, at diskursanalysen beskæftiger sig egentlig ikke med sandhed. Man kan selvfølgelig sige, at det er ikke fordi, at man så skal være ligeglad med sandhed som journalist. Det skal man selvfølgelig. Men sandheden, den sikres ikke af diskursanalysen, men af den traditionelle argumentanalysen. Og den skal selvfølgelig også være på plads, når man bliver kreativ med sin vinkling. Så diskursanalysen gør ikke historien mere sande, men den hjælper os til at se nogle nye sider af verden ved at fremmedgøre os
eller hvad skal man sige, gør det bekendte fremmed. Så altså, det vi tror, vi forstår alt for godt, der kan vi få øje på, at det gør vi måske i virkeligheden ikke. Det er i hvert fald noget, vi plejer at miste blik, eller ikke have blik for. Så diskursanalysen fører spag om de sproglige selvfølgeligheder. Så sproget, der giver os en masse historie på automatik, skal vi på en eller anden måde prøve at trænge bagom, sådan at vi derigennem bliver i stand til at overraske eller skubbe til vores læselytter seere. Og der kan man sige, at det er svært, fordi sproget er så indgroet en del af vores virkelighed. Men hvis vi arbejder bevidst med det og får tingene frem i lyset med nogle af de værktøjer, diskursanalysen giver os, så kan det hjælpe os i hvert fald. Derfor kan man sige, at diskursanalysen fører til en større grad af kreativitet i den gradvise udfordring af de selvfølgeligheder, vi bygger på. Det var det. I første omgang er det mere følger, men altså, som sagt, det der her var så mit bud på, hvorfor journalister skal lære diskursanalyse. Har du nogle kommentarer til den her video, så er du velkommen til at henvende dig til mig på e-mailadressen eh@dmjx.dk. Slides fra den her video kan du også finde på den her hjemmeside, ejvindh.net/video. Nej, ikke /video.